Så sidder vi her igen, og vi har udsigt til vand, som jeg elsker, op i vores nye studie. Vi er der hen i vores dejlige øh, Albins næsehorn. næsehorn. <laughs> og nu, øh, nu er vi bare klar. Det er vi, det er vi. det, som vi skal snakke om i dag, skal vi lige nævne det, inden vi lige laver venindebog. Mm. Fordi dagens tema er lidt kontroversielt på en måde i den her podcast. Lidt tys tys. Lidt, tys. lidt tys, Ja, lidt nogen kan sidde og få ondt i numsen og sige, hey, du har ikke nogen problemer og privilegieblindhed agtig energi. Og det er i hvert fald det, som lytteren starter med at i tale okay. At hun skammer sig lidt over, om hun, om hun overhovedet kan sige det her. Om hun lyder arrogant, utaknemmelig. det øh, ja, desillusioneret på en eller anden måde. Men hendes problem handler om at have for mange venner. Hmm. Og det synes jeg er sindssygt spændende mm. at snakke om, fordi lige så meget det kan være rigtig svært at have få venner, lige så meget kan der i hvert fald være alle mulige udfordringer forbundet med at have alt for mange. Så det skal vi snakke meget mere om, men først så skal vi til vores venindebog. Som jeg vidtede lidt skrev ind i morges, og nu har jeg glemt, hvad jeg er for et spørgsmål. <laughs> Jamen, <Jeg> forstår. <laughs> ja. Vi kan huske alt, hvad der skete i vores barndom, men hvad vi snakkede om for en halv time siden. Ej, hvad, hvad er det? Hvad er et underligt talent, I har? Ej, mand, vi har jo lige kørt derhen og snakket om, at jeg er fuldstændig talentløs. Ja. Jeg, jeg... ja. Nej, altså ja, som I, det har vi gjort. Det har vi lige gjort. Det har vi lige gjort. Og nu skal jeg konfronteres med det igen. Hvordan, det er derfor, at min krop har fortrængt, hvad ja, ja. det spørgsmål skulle være. Du kunne ride. Det kom det ikke vi frem til. Det er ikke et underligt talent. Nej, det er selvfølgelig ikke. Hvad er dit? Jamen, jeg skrev til Pelle. Da jeg så, at du havde puttet det her ind, så skrev jeg til Pelle, skat, hvad er et underligt talent jeg har til venindebogen. Så skriver han, hmm, at sejle. <laughs> det er jo totalt løgn. Jeg synes, jeg det synes, jeg har jeg fortalt før. Ja. Det kan jeg jo ikke, han driller mig bare der. Så skriver han, at tale græsk. Ej, ja. True. True, true. Mm. Øhm, at skrive fødselsdagskort. Nå, det er du går god til. Det er jeg bare, jeg er bare god til at indkapsle relationen i et kort, sådan så folk bliver rørte og glade, og, og det, er sådan, det er et kort, de gerne vil gemme. Jeg synes faktisk også, at jeg er ret god til at skrive Det er du, jeg, jeg skulle lige til at sige, at jeg har gemt dit fødselsdagskort. Det minder mig jo så til gengæld også om igen og igen, at du stadig ikke har lavet den middag til mig. Nå ja, Ej. Det er jo en streg i regningen. Men selve kortet er lige søde ting, du skrev, var sødt. Ups. Jamen, det, det prøver jeg. Du skal bare... Det er skjult talent, jeg har, der jeg gik gaver uden at give ja. dem. Jamen, det har jeg også. Det har jeg også. Mine forældre har en milliard af sådan nogle der gavekort derhjemme. Nå, så skriver han, arranger overraskelser. Mm. Det, det er rigtigt. Det er ja. jeg fucking god til. Jeg ja. finder på alt muligt bims til folk, jeg elsker. Så siger han at være mor. Det ved jeg ikke om jeg er et underligt talent. At være lækker, skriver han også. Ej, hold da op nu er han bare så. Og så skriver han, at være caster. Og så hvad er sådan, hvad fanden? Så han skrevet i parentes, du hjalp med at finde den svenske skuespiller til en kongelig affære. Nå? No. <laughs> ja. Okay, Ej, det er en fun fact. Ja, det er en fun fact. Det var fordi, det er, det er min onkel, der har lavet den. Og jeg kan huske, jeg var, jeg var jo ung på det her tidspunkt. Altså sådan noget, ty, altså helt start 20 eller sådan noget, ikke? Og så øh, kan jeg huske, at jeg sidder hjemme hos min onkel, og han skal finde den kvindelige hovedrolle til en kongelig affære. Og så viser han mig sådan nogle castingbånd af forskellige piger, som han har haft inden. Og så ser jeg hende, som selvfølgelig hedder Alicia Vikander, som på det tidspunkt bare var en svensk øh, pige, som dansede ballet. Mm. Og så var jeg sådan, ej, hun er, så, hun er virkelig god. Altså hun har den der prinsesseholdning, og hendes ballet gør hende sådan super elegant og meget prinsesse korset energi, og hun er også mm. dygtig til at spille, og, og hun har den der, fordi hun er fra Sverige, så har hun lidt sådan noget accent, øh, eller sådan ja, accent hedder det jo ikke dialekt. Og det skal man have, i, det skulle hun have i den her film, ikke, fordi hun skulle jo ikke komme fra Danmark og sådan. Mm. Æh, så jeg, jeg synes, du skal gå med hende. hun bliver en kæmpe stjerne. Det så, må man også sige, det, det gjorde hun. Til Tak. Jeg har lige, tak mens det. du fortalte, taget ja, telefon. Du, har, skrevet, har, du skrevet, til Sim? Mm. Men jeg får ikke sådan en liste <laughs> der. Det ved, jeg, jeg får sådan noget. Hmm, det var da et mærkeligt spørgsmål. <laughs> <laughs> og så kan man så være sådan, noget. ja, det ved jeg godt. Skal vi så ikke sige, at vi vender tilbage til dit Øhm, når Signe på et jeg tidspunkt har svaret Jeg havde faktisk en ting jeg ville ja. sige Men det er noget jeg kan med mine fingre Uh spændende Fordi vi har snakket for nylig om dine fingre Hvor du ikke var glad for dem Men de kan alligevel noget Det er hold nu fast <laughs> Prøv at gøre det. Oh, Nej, det Hvad er det jeg skal du gøre Du skal lægge den helt ind til Hvorfor kan du det der Der er jo ikke nogen andre der end mig der kan Hvorfor kan du det Har du kæft Nej, at se, jeg, men jeg kan jo ikke herovre. Det jeg gør er, at jeg sidder og bøjer lillefingeren ind til øh, ind til håndfladen og så prøver jeg at rejse alle andre fingre op lige i luften på samme tid. Det har været mit partytræk hele mit liv. Og det, og så altså, gør jeg kan jo hvorfor kan her? du det? Må jeg lige se fra siden? Jeg tror ikke du gør det rigtigt. Nej, men, men men den skal helt op. Den skal være helt strakt ud. Ej, ej, du gør det ikke helt det er ikke helt rigtigt. I hvert fald ikke derovre. Det overgør du det lidt mere. Det er da helt vildt. Sådan er. Nu er ja. den der sgu. Ikke derovre, skat. Nej, det er rigtigt. Den er der på den ene. Ja. Okay. Det er den samme til, som på mig. Men prøv her, det er jo faktisk uh, nuttet. Det er lidt ligesom en venindehalskæde. Se, når vi, hvis vi skal ja, lige lave det er tegn, nok, vi skal, skal, gerne hvis vi skal, hvis vi skal lave et tegn, tegn til hinanden ude i byen, hvor vi lige skal have kontakt, så laver vi den med lillefingeren <laughs> til hinanden gennem klubben. Ej, <laughs> ja, gennem klubben, hvor vi jo altid er. Ja. Men, men, det er jo stadig, du har en lang liste, jeg har én ting, og så er jeg sådan, det er det her, jeg kan have sjov med min lillefinger, og så kan du det også, og så er det sådan, der, nå. Så er vi jo tilbage til, hvad vi snakker om i bilen, og nu synes jeg bare, vi skal gå i gang. Jeg synes, vi skal jeg vende tilbage til, hvad Simon han må svar. Det er jeg vildt spændt på. Hvis han svarer. Han har en lille time, ikke også? Jo. Det skal nok gå. Skal vi gå i gang med dagens dilemma? Uh. Skal jeg læse det op? Nej, nu har Simon skrevet. Ah, uh skal, skal vi se, om jeg, hvad, hvad, om jeg har ret i. Han bare skriver, hmm, det der er et lidt mærkeligt spørgsmål. Hmm. He, he står der så bare. Nu kan jeg se, at han skriver igen. Der sidder, hej skat, har jeg et underligt talent? Hehe, he. hmm. Der er små prikker nu, der skriver, at jeg bliver med min ting. Ej, hvor er det, det spændende. Ej, hvor er det spændende. Så længe der er prikker, så venter vi altså. At det, det er som om, han er ved at skrive en lige så lang liste som Pelles, men i virkeligheden så er det, fordi han sidder inde i beskeden sådan her nu og tænker, tror jeg, sådan, du er god til... <laughs> <laughs> så kom den første. Og der kommer ikke mere. Det var den, jeg fik. Okay? he <laughs> <laughs> he. Hey. Hmm. Til at krydre mad, så er det altid smager af noget. Stor glad emoji. <laughs> <laughs> og så skriver haha, ved ikke, om det er underligt. <laughs> Ah. Ellers måske... Nå. Ja. En sjette sans. Uh, uh. den er god. Den er god. Nej, hvad er han så? Nu skriver han bare noget her, altså, som Og der kommer heller ikke mere. Ellers måske en sjette sans. <laughs> Sødt. Hvordan vil søt. du så selv analysere det her med sjette sans? Hvad betyder det? Hvad er det, det er du faktisk har? noget, Lasse også tit siger. Altså, ja. en, jeg har sådan tit... Men det lyder så forfærdeligt at sige om sig selv sådan noget her. Ja. Men jeg har, jeg har tit en meget, meget hurtig fornemmelse af, om folk, altså sådan, hvad for en slags, altså sådan, om folk har en god eller lidt dårlig energi, i hvert fald i forhold til, om den matcher med min og vores mennesker. <laughs> det er også det, jeg skulle til at sige. Jeg, kan, jeg er ikke sådan en gud, der ved, at du er ond. Eller, <laughs> altså sådan, man kender du ikke det, hvor Nej, man ej, kan, kan være sådan... Nej, en god fornemmelse af, om du passer med dig. Sådan et menneske, menneskekenderagtigt. Nej, men også med... Det, det er tit, så er der en ny chef et sted, og så elsker Lasse personen, og så synes jeg, at personen er fucking irriterende. Og et halvt år efter, så sidder Lasse og sådan der ja, der, er godt nok 50 mm. mennesker, der lige har sagt op, og personen er blevet med alle, og altså sådan der. Men det er svært, så har jeg jo også fået at vide, at, en klavian, at jeg kan, se, kan, jeg se, spøgelser, eller du ved, hvis jeg vil. Og, altså, du Men ved, kan du så det? Det er noget, man skal gå ind i. Men har du gået ind i det? nej, øh, nej, nej, jeg gider da ikke at se spøgelser. Du må være sindssygt. Du, har, sidste. du har jo allerede mange sidste. gode spøgelseshistorier. Ja, og det tror jeg måske, det er Simmers mener. Så skriver her Ellers måske Altså en god menneskekender På den måde Mener jeg sjældestands Nej. Ja Det var en, Det var faktisk rigtig sødt Overalt forventning Vi sted. skal da bare skrive Til Pelle og Simon I hvert ja. afsnit nu ja. ja Nå lad os komme videre Fra, det, fra, fra dette og, Ja Og Og, og, og min sjætisans. Selvom jeg. Det gør vi Vi skal nemlig I gang den med, med Vi skal i gang med Dagens dilemma Og det kommer her Kære fantastiske I to. Tak. Jeg har længe tænkt over, hvordan jeg skal formulere det her dilemma, uden at lyde arrogant, utaknemmelig eller på nogen anden måde blærerøvsagtig. Jeg er nemlig så privilegeret at have utroligt mange, og også mange meget tætte, veninder. Jeg ved, at flere af dem ser mig som deres allernærmeste, fordi de selv har mindre venindegrupper. Mit dilemma er, at jeg føler mig som det barn i skolen, som alle vil lege med og bliver hævet i fra alle sider, hvilket gør, at jeg konstant har dårlig samvittighed over de veninder, jeg måske ikke lige har tid til. Jeg får fra tid til anden en kærlig skal ud af nogle af dem, fordi de synes, jeg nedprioriterer dem. Jeg kan virkelig godt lide alle mine veninder, og jeg har ikke lyst til at slippe nogen af dem. Men det kommer ofte. Men det kommer ofte til at føles som hårdt arbejde og stressende at skulle holde alle relationer ved lige. Jeg ved, at det udefra måske kan lyde som et luksusproblem, men det fylder rigtig meget i mig, da jeg virkelig ikke vil skuffe eller gøre nogen kede af det, jeg er nok lidt af en veninde pleaser. Kys og tak for jer. Det var det første, jeg tænkte, apropos min det sans. Ja. Men i starten af det der, allerede når man undskylder for det, man gerne vil sige, at man ikke, altså du ved, men, altså, sådan, den der sådan, jeg vil ikke virke arrogant, eller mm. dit dut, og, og så samtidig, sådan, det, det, er jo, det er jo så, det er jo virkeligheden, både pleaser og det der med at være svært ved at sætte grænser, når, når, man, når man gerne vil være sød over for alle, ja. og være alles rigtig gode ven, ja. og øh, tage imod øh, kærligt skal ud, for ikke at øh, kunne være der 100% for, ja. for alle på en gang. Mm. Og så er måske endda også for dårlig samvittighed og bliver super sig selv over det, ikke? Jo. Det er jo netop i virkeligheden, så, øh, så, så, så pleaseragtig, og så måske også svært ved lige at finde ud af, hvor ens egne personlige grænser går, mm. og, øh, og, og hvornår man er træt, og hvornår man skal øh, sige nej tak til en aftale øh, ja. for ens egen skyld, ja. i stedet for at gøre det for andres. Ikke? Ja. Så så jeg synes, at det er et 100% forståeligt dilemma, og øh, ja. overhovedet ikke hverken øh, privilegieblindt, eller... Øh, øh, tagligt eller dumt, eller hvad det var. Hun Ej, var bange for at sådan ja, Nej, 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 slet ikke. Jeg synes, det er et kæmpe, øh, øh, en, en, en vigtig vinkel på mm. venskaber. Helt vildt. Altså, jeg, ja, det, det synes jeg også, og jeg har faktisk selv stået i den øh, position på et tidspunkt. Jeg havde et par år, hvor at jeg simpelthen havde så mange meget tætte veninder. Jeg var også, single, så vidt jeg husker, så jeg havde også mere tid til sådan virkelig at dyrke min relation, og jeg havde nok også, et, du ved, endnu mere øh, prioriteret det endnu mere selv, at sådan skabe de her øh, venskaber, og jeg var øh, ung, og havde ikke sådan særlig mange forpligtelser læste og sådan noget studerede, så jeg havde meget tid. Det gjorde bare, at jeg skabte mig nogle virkelig tætte venskaber i rigtig mange øh, venner. Og når der så lige pludselig var netop en periode, hvor jeg havde lidt mere travlt, eller der, der, der skete et eller andet, en forandring i mit liv, så kunne jeg bare ikke være bedste venner med sådan noget 12-13 øh, piger. Altså at se 12-13 piger på ugenlig basis, altså som nærmest var, var der, og vi var alle sammen, ikke snakke sammen øh, nærmest dagligt, skrive sammen med dem alle, altså det blev så overvældende. Og jeg følte mig en lille smule øh, sådan rådløs, og også sådan forvirret og lidt falsk, fordi jeg følte, jeg førte dem alle sammen bag lyset. Mm. Fordi, jeg, fordi det var så tydeligt for mig, at de alle sammen følte, at jeg var deres bedste veninde. Mm. Eller i hvert fald en af deres top to, tre bedste veninder. Og, og det gjorde, at jeg var sådan helt... Øh... Så turde jeg, jeg nærmest ikke snakke for meget om alle mine andre veninder, fordi at jeg ikke ville vise dem, at, at de var en af er 13, eller sådan, mm. ikke? Altså, at det føles som om, det var ulige, eller jeg var utaknemmelig for deres venskab og deres tid, øh, og at, eller at de havde misforstået relationen, eller jeg ikke gik lige så meget op i det. Så jeg var sådan, jeg levede sådan lidt sådan, altså sådan lidt du ved, sådan hemmeligt at sådan, ej, du må ikke se min anden familie med alle mine andre børn, eller sådan, fordi du, du går jo og føler, at vi er BFFs, og jeg, og for mig er du en af mange selvom at jeg elsker dig helt vildt højt. Mm. Ikke? Så det synes jeg var virkelig svært. Altså jeg kan virkelig huske, det var virkelig svært. Og jeg øh, følte, at jeg øh, sådan, øh, gav mig selv halvt til dem alle sammen. Og var ikke en lige så god veninde, som jeg gerne ville være for nogen af dem. Og jeg følte heller ikke, at de kunne være det helt for mig, fordi jeg havde ikke tid til at, at holde dem alle sammen opdateret på præcis, hvad der skete i mit liv. Og jeg orkede heller ikke fortælle de samme historier. Mm. Igen og igen og igen. Nej, nej. Jeg, gid, jeg gad ikke opdatere alle på, øh, hvad er det for en konflikt, jeg lige nu har på mit arbejde og overvejelser og tvivl i forhold til, skal jeg vælge det her eller det her, og så få 13 holdninger, og så skulle opdatere alle igen i morgen om, hvad jeg så gjorde til det møde. Eller sådan. Så der var mange, hvor jeg følte sådan, du kender ikke lige den her del af mit, mit liv, eller sådan, den her status, eller fordi det har jeg ikke haft tid til at informere dig om, og jeg overgår det ikke, og jeg har ikke brug for rådet. Øh, og så omvendt, så følte jeg, at de fortalte mig alt. Øh, så det var, det, det var virkelig sådan en ægte, rigtig, rigtig svær tid. Selvom det jo også var smirrende og vidunderligt mm. og følelser så altså, fuld af kærlighed. Og netop sådan, apropos det der, den anden følelse af, hvorfor der ikke er nogen, der kommer til min fødselsdag, som jo er den værste følelse, var det også nogle år, hvor at jeg virkelig følte, at hver gang jeg tog initiativ til noget, så stod der bare Mm. Fucking mange mennesker, som alle sammen følte et kæmpe ansvar over for mig. Og det var jo vidunderligt, så jeg kan også sagtens genkende følelsen af, ikke at ville miste nogen af dem. Mm. Men hvad gjorde du så? Altså det, det der ligesom skete, var, at jeg tog ikke en bevidst beslutning om at vælge nogen til eller fra. Men da mit liv ændrede sig, og jeg kan ikke huske, om det var fordi, jeg fik en kæreste, eller fordi, jeg fik et arbejde og blev færdig på studiet. Men i de her år, der sker der jo bare sygt meget. Der er jo hele tiden noget, der ændrer sig. Der er sikkert også nogle af dem, der har fået kærester og sådan noget. Men lige så stille naturligt, så glædede jeg længere fra nogle af dem og kom tættere på nogle af dem. Og så, og så fandt jeg mere sådan en kerne, som var mindre. Men det gjorde mig også trist. Altså, det var, det var også trist, fordi der er også flere de piger, som jeg tænker på i dag, som jeg faktisk ikke ser, men hvor det aldrig har været... Det, det, har aldrig været en bevidst beslutning. Det er aldrig, fordi nogen har været blevet uvenner. Mm. Det har bare været, fordi det, at, du ved, der er gået for lang tid imellem, og så har de nok også, du ved, sat sig på nogle andre, øh, som havde bedre tid, og, og, hvor jeg i princippet kunne være bedste venner med, med flere af dem i dag, mm. og elske det, fordi de var så fucking nice alle sammen. Ja. Det er sjovt med alle de, den slags mennesker, der mm. går rundt. Ja. Det har vi sikkert også talt om før, men, men det der med sådan, at, at hvis man havde altid i verden så ville man jo have mange flere nære ja. relationer fordi der var der var tid til at, at så ja. være gode venner med, med, med flere mennesker ikke jo. men altså det er der ikke og derfor så går der over mange for forliste øh, potentielle venskaber ja. og øh, og, og, og små liv rundt, ja. som, øhm, som godt kunne have været en del af en situation. Ja. Det var også en lille sorg på en eller anden måde. Ja. Særligt hvis det er nogen, som man har været meget sammen med, men som man har været nødt til at give slip på, ja. af respekt for relationen måske. Ja, fuldstændig. Øhm, og jeg kan også godt spejle mig i det jeg, jeg, jeg tror for mig var det meget en gang i starten af min Der har vi, vi har snakket lidt om det et afsnit før, eller jeg har fortalt lidt om det et afsnit før, men hvor jeg var, lige var flyttet til København. Øhm, og hvor det bare var, det var meget ikke, at det ikke er sådan stadig, det tror jeg måske, men nu er jeg så bare blevet det ældre. Men det der med, at jo flere venner du har, jo større vennegrupper du kan have, ja. hvor det er en gruppe, ja. hvor det ikke bare sådan er ti forskellige venner, ja. der ikke nødvendigvis kender hinanden. Ikke? Ja, sex and city, friends-følelsen, gossip girl, ja, hele ja, det der slænget. Hvor man netop har en stor gruppe, hvor man ja. laver alt sammen. Det, det, det var virkelig sådan på en pedestal ja. Og det ved jeg jo faktisk at Det er det, det, lidt er det stadig, stadig i dag ja. øhm, og, og, og det var virkelig sådan drømmen for mig Og, og særligt fordi Lige da efter flyttede til København Havde jeg faktisk en, nogle ret ensomme Måske bare et, et, et ret langt ensomt år Til at starte med Fordi jeg ikke havde en hverdag herinde mm. øh, Og alle dem jeg kendte der boede her De havde jo boet herinde i et par år før mig Fordi jeg havde været ude at rejse Og så været nødt til at tjene nogle penge og sådan noget. Så, så de havde nogle ret etablerede liv og det er jo det der med, at det tager jo lige tid at komme ind i folks hverdag, og folk skal lige huske, nu bor at jeg er også herinde, og jeg skulle lige finde, altså sådan, så, så, var meget, plus mit arbejde lå, når alle andre havde fri, og var handicaphjælper. Mm. Og så om eftermiddagen sad jeg meget bare og, ventede på, at jeg skulle på arbejde alene, uden at lave noget. Ikke? Mm. <laughs> Again, <apropos. laughs> jeg gik ikke i svømmehallen, eller du ved, jeg sad bare på mit og, og, og så pludselig møder jeg den har jeg også fortalt om før min veninde Natasha som har en kæmpestor venindegruppe. Ja. Hvor de både er en fast gruppe på måske 10, men så er der også en anden venindegruppe som tit hægter sig på, sådan at mm. de er nærmest 15 piger sammen hver gang. Ja inden de skal i byen og sådan noget. Og Natasja, hun meget, meget gavmildt tager jo mig ind i den her venindegruppe og, og deler den med mig, som i, du vælger også bare nogen her, du kan ses ja. med alene, uden at jeg bliver sur. Jeg vil bare elske, aktivt, hvis du vil være en del af den her venindegruppe. Så jeg kommer over ind i den, og der kan jeg også huske, at jeg gør mig så sindssygt umage for at prøve at blive venner med alle. Ja. Altså, at jeg vil så gerne alle. Og, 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 og fordi jeg er 10 år bagud, de her piger, og kan ja. for ja. Så jeg er endnu mere øh, travlt med, ja. at skulle prøve at komme ind på livet mm. af folk, og komme ind i alle deres fælles referencer, og mm. hvem refererer de til, og hvem var hende der nu, og ja. det er den der joke, I altid laver, og den ja. vil jeg også gerne forstå, og sådan noget. Ja. Ikke? Så jeg brugte så meget energi på det, samtidig med, at jeg jo også så havde mine egne venner fra Hundested, og nogle af mine gamle mm. venner fra Frederiksberg, som jeg jo også gerne vil pa passe lidt på, og sådan noget. Ikke? Og der kan jeg virkelig godt genkende den der følelse, både du og Lytteren beskriver mm. med. At, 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 føle, at, føle, at føle sig sådan lidt uh, tom i virkeligheden, i midten ja. af alt det der, tror ja. jeg meget, jeg gjorde. Fordi det, det, var, det var sjældent, at jeg egentlig noget så meget dybden hos folk. Ja. Fordi, fordi så, nå, så så vi lige til en kaffe, og så, men så skulle jeg også over og have den her aftale. Eller så var det tit, hvor vi alle sammen var sammen på en gang, og mm. så er det jo ikke meget, man får sagt, fordi så skal ja. alle til over og sådan noget. Ikke? Øhm, og der kan jeg jo også huske, at jeg til sidst kunne mærke, at, at at jeg blev, for, jeg blev sådan lidt for stresset af det, plus jeg begyndte faktisk også at føle mig lidt utilstrækkelig hver gang jeg var sammen med alle de her dejlige, søde piger, mm. som kendte hinanden så godt, som havde den der fuldstændig fantastiske øh, barndomskærlighed til hinanden, fordi de har kendt hinanden i så mange år. Og, og, og den der følelse af, at uanset hvor meget jeg prøver, så vil jeg altid lidt hver hende, der kom til sidst. Yeah. Og jeg vil altid sammenligne mig med det, jeg andre har. Mm. Øh, og plus det, så, så, så kan jeg huske, at det var ret, det var bare ret overvældende for yeah. mig. Og derfor så valgte jeg jo lidt aktivt ikke at slå op og gå rundt til hver og en af pigerne og sige, sorry, vi kan ikke være venner, fordi det var jo heller ikke sådan, jeg havde det. Mm -hmm. Men jeg valgte lidt den store venindegruppe fra, til hvor, der hvor jeg skulle holde en fødselsdag, hvor jeg så aktuelt valgte ikke at invitere gruppen længere. Ja. Øhm, og der har aldrig været sure mine, jeg har aldrig været konfronteret med det. Når, når, min veninde Natasha for eksempel holder fødselsdag, så er de der jo stadig den dag i dag, og det har mm. de jo været løbende Så er det hyggeligt, skønt og dejligt at se dem. Ikke? Mm. Øhm, og der er selvfølgelig et par få af dem, dem som jeg blev tættest med, som stadig er mine rigtig gode mm. veninder i dag. Men, men, vi er ligesom lavet en lille gruppe, ja. hvor vi er 4-5 stykker i stedet for. Og så de andre piger selvfølgelig stadig deres gamle gruppe ja. også, ikke? Øhm, fordi, fordi det temperamentsmæssigt simpelthen bare slet ikke passer til mig at være Nej. i så store menneskegrupper. Ej, det er voldsomt. Øhm, og det er der jo nogen, der trives helt vel godt i. Men, men jeg tror også, ja, og at der er også skal... nogen, der, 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 måske netop kan øh, finde dybden altså ja. på så mange mennesker på samme tid, mm. hvor at, at der tror jeg, at vi har det meget ens, at sådan, det bliver... Det bliver for overvældende, og derfor pludselig for overfladisk. Yeah. Det yeah. fordi der bare ikke er nok tid til at nå, nå ind på det niveau, man gerne vil være med på sine sin nærmeste relationer. Jeg synes i hvert fald for mig, der handler det meget om, jeg, jeg bliver nemlig meget overstimuleret, hvis jeg får sammen, jeg, også bare hvis jeg har to aftaler på en dag, ja. jeg hader det. Jeg synes, det er en god idé, når jeg gør det. Når jeg så når til dagen, og jeg ved, ja. sådan, nu skal jeg først herned, men, men der, jeg har en bagkant. Jeg kan jo ja. en bagkant, når jeg aftaler andet, ja. end jeg skal hjem i seng Øhm, fordi jeg synes, det er lidt ubehageligt. Så sidder jeg og her. okay, vi har jo også kun to timer. Mm. Er der virkelig tid til at spørge ind til det der helt store, ja. vi faktisk skulle snakke om? Fordi ja. så, har vi, så kan vi ikke snakke ordentligt om det, og så bliver det mm. lidt stressende, og så holder jeg det tit lidt på overfladen, fordi ja. så må vi snakke om det næste gang, vi ses, ja. hvor der rigtig er tid. Ikke? Cool. Øhm, og, og, eller også, så hvis jeg allerede, og så, så, når jeg går fra den aftale til den anden, så, så, kan jeg, så, har jeg rigtig, så bruger jeg sindssygt meget energi på at omstille mig. Øh, vi skal et nyt sted hen. Det er en ny person. Det, det er en anden energi, det er en anden synergi, det er en anden jargon, vi har sammen. Så skal alt lige omstilles krur, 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 ind i hjernen. Mm. Og så er jeg blevet lidt træt, og så er jeg bare ikke en særlig fed udgave af mig selv. Mm. Og så er det der, man begynder at få dårlig samvittighed, fordi jeg er sådan. puha, nu sidder jeg bare her og soner ud, mens du snakker, og øh, jeg gider faktisk nærmest ikke engang at stille spørgsmål, fordi mm. jeg øh, synes, det er kedeligt, når du svarer, fordi jeg har lige siddet og stillet en anden person alle de samme spørgsmål med nogenlunde de samme svar. Eller sådan. Ja. Så, så på den måde, så, så tror jeg bare, at det kan være altså det, det, kan være den bedste idé på papiret, men det kan være svært, mindre man øh, er et sådan der meget socialt ekstrovert menneske. Så ja. er det sikkert det bedste i verden, ikke? Jo. Og jeg tror, det, det er netop problematisk, hvis man så samtidig, fordi det sådan var det i hvert fald for mig i mange år, har svært ved at så, så lige at mærke efter, og så når folk siger, at det er altså lige et at du ikke kan ses, mm. at man så får dårlig samvittighed og ikke tænker, jamen det kan jeg ikke, fordi jeg vil gerne passe på mig selv. Jeg er træt, jeg har brug for lige at lade op. Øh, man tænker, at ja, det er også for dårligt, at jeg ikke er mm. en god nok veninde. Og så siger man ja til at ses, eller laver mm. en aftale, man måske ikke har lyst til. Ja. Øhm, og så bliver Men det jeg bare synes også, at det, det er også kompliceret, fordi jeg forstår jo også godt omvendt, de veninder, der siger, hey, prøv lige at høre, altså, de føler sig nedprioriteret. Det er det, hun mm. siger. ikke. At, at Og Nedprioriteret betyder jo ikke nødvendigvis, at de siger, ej, jeg synes, det er irriterende, du ikke kan ses i dag. Det kan jo være, at de siger, jeg har kærestesorg lige nu, og du har så altså ikke ringet øh, i to uger. Har du ikke? Hvorfor spørger du mig ikke, hvordan jeg har det? Eller øh, min mor er jo syg. Hvorfor har du ikke spurgt ind til det? Eller øh, nu har jeg spurgt dig tre gange, om vi skulle ses, og du har sagt nej, men du har ikke foreslået noget nyt. Mm. Øhm, der kan jo være mange, som du ved, helt reelle ting, som vi jo snakket om masser af gange, at man øh, har øh, godt at sige til sine veninder. Ja, ja, hey prøv er. her. Øh, Skat, det her det gør mig ked af det. Og der tror jeg bare. Der står hun jo i et rigtigt problem, fordi hun kan jo formentlig godt forstå, medmindre de siger et eller andet en færre, men i mange situationer vil hun nok godt kunne forstå og være enig i, ja, som, som din nærmeste veninde, som din bedste veninde, som du føler, at jeg er. Der skulle jeg da have steppet op der. Der skulle jeg da være kommet til det der. Der skulle mm. jeg da have taget initiativ, fordi i den venindens verden, der er du jo en af to eller tre måske, ikke? Og, og så står hun nemlig der i den situation, som jeg beskrev før, hvor man lidt skal lyve, eller man ikke tør sige, jamen det er jo fordi, du er en af mine 15 bedste veninder. Mm. <laughs> og det kan man jo ikke sige, fordi så lyder det som om, det er et fuldstændig ligegyldigt relation. Ikke? Så, så hun skal sådan ligesom lade som om med dem alle sammen, at, hun, at de jo jo, de er der, de er det er Og det tror jeg det er også, er derfor, hun så siger, så tager hun jo imod det, fordi hun forstår jo godt ud fra deres perspektiv. Så nedprioriterer hun dem alle sammen. Og det holder jo bare ikke. Mm -mm men jeg tror det er noget der er vigtigt at man har mange snakke om fordi det er sådan for det første så er jeg helt enig i at man vælger jo selv at have 15 øh, bedste veninder og der er mm. nogen på sidelinjen som måske øh, ligesom mig har tre eller sådan ja. noget ikke? Øhm, men, men man er jo også som den der har tre man har jo øh, det lyder lidt, men man har jo øjne og næse og øre og mund altså man kan jo mm. godt se at den her pige er en en der har mange veninder. Mm. Og, og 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 at det er den måde hun har valgt at leve sit liv på. Og så bare fordi jeg føler at du er min allerbedste veninde, mm. men du har 15 veninder, så er jeg jo ikke lige pludselig ret til al din tid. Mm. Altså det synes jeg bare også er en er en lidt mm. en, altså sådan og, og, og men det er jo sådan noget man er nødt til lige at forventningsafstemme omkring. Så, så, så hvis jeg har valgt, at det er for mig at have få bedste veninder, men en af mine bedste veninder er en person, der er super ekstrovert og ja. hypersocial og elsker at have rigtig mange ja. bedste veninder, så kan jeg jo ikke lave om på det. Eller sådan, altså det, det synes jeg også bare lige er lidt en, en, en pointe i virkeligheden. Mm. Og så må jeg jo være sådan, øv, så er hun bare ikke en af dem, jeg skal ses med en gang om ugen, så er det måske Nej. bare hver 14. dag, og så må jeg ringe til hende en gang imellem, eller ja. et eller andet. Det er jo ikke sagt, at selvfølgelig at står man i en krise, og ens mor er syg, eller et eller andet, så må man jo også som den øh, sociale med 15 gode venner være sådan, om her ligger lige mit ekstra fokus den mm. her uge, eller sådan, ikke? Men, men jeg tror bare, jeg vil sige, ja. der er jo ikke nogen, der har krav på, at se dig mere end hvad du altså end hvad du har tid til at overskudde til du skal jo ikke køre mm. dig selv sådan ned på at du gerne vil være alles nummer et det kan man heller ikke være Nej, men det det det, det altså, der det er lidt af ja. min pointe sådan at jeg tror i, altså fordi jeg synes det er, jeg synes det er færre op som den veninde der sidder og har tre veninder og være sådan hey, hvis du hvis vi er bedste veninder så forventer jeg altså mere af dig mm. men men jeg synes at det i virkeligheden så ligger så så ligger valget hos hende, der skriver ind vil du være en rigtig god vil du være en rigtig god bedste veninde for lidt færre mennesker? Eller vil du være en lidt dårligere bedste veninde for, for mange? Eller vil du bare have mange venner, men måske ikke de der helt? Altså, det, det er sådan, der, der, jeg tror ikke, man kan ikke det hele. Mm -hmm. Altså man kan ikke både være bedste venner med alle, og så også være en rigtig god bedste det er i hvert fald så skal du virkelig ikke have noget arbejde og ikke have noget andet og ikke noget familie og ikke vil være alene og ikke have nogen kæreste og sådan. så er der måske lige præcis tid nok i døgnet til det hvis du bruger alle dine vågne timer men ellers så er det jo, kommer det jo ned til til tid altså, mm. du kan ikke være der særlig meget i hvert fald ikke hvis du har veninder, som som forventer at du at de ses jævnligt og Nej. snakker sammen hele tiden og men det er også det, jeg mener med, at, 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 at det er derfor, hun er nødt til, synes jeg, at sætte nogle grænser. Altså sådan, altså, så må man jo starte med at gå ind i sig selv. Og mm. altså, jeg ikke sætte grænser, i, i, altså sådan, som om at alle de her veninder, der gerne vil hende, er onde eller tavlige, eller mm. overskrider dem, fordi de gør det gør de jo 100% mm. ikke bevidst. Men det er jo mere det der med, det er jo hende selv, der overskrider sine egne grænser, ja. ved sikkert at overbuke kalenderen og den slags. Ikke? Ja. Og det er jo noget med at være sådan, du kan ikke, øh, altså man kan ikke være nummer et hos alle, Nej. Altså, du, Nej, det er være, du det. Vil, Prøv at vælge, hvem vil du være nummer et hos? Ja, præcis. Og så, så ligesom være sådan, Og hvem okay, er dine nummer et? Ja, og, det, og, det, og, det, og, og, så resten. Det betyder ikke, at man ikke kan være venner eller noget, men så forventningsafstem. Ja. Altså, det, det tror jeg, og det er jo ikke ja. ved at sætte sig ned og sige, prøv at høre, hende og hende er altså mine bedre venner, ja. eller hvad ved jeg, og du er lige lidt kedelig, og du gider mm. aldrig det her. Men på en eller anden måde, så må man jo til dem, som man føler har for høje forventninger. Mm. Fordi vi to er altid fuldstændig enige i, at man må gerne have forventninger, mm. og man må gerne stille krav til sine venner. Ja men det kan også godt være, at man har nogle forventninger, som andre mennesker bare ikke kan indfri, og så er det jo ja. vigtigt at tale om det. Ja. Og så må man jo selv være sådan. Øv, så har jeg nok bare lagt lidt mere. Øh, jeg troede måske jeg havde måske højere tanker om den ja. her relation, end du havde. Ja. Øh, men det er jo dejligt, at du siger det. Fordi for Så kan jeg, så, jeg, komme, videre. Så kan jeg jo komme lidt videre, ja. eller i hvert fald sænke mine forventninger mm. til dig. Og så er vi bare ikke, så er vi bare ikke bedste veninder, men så kan jeg til gengæld bruge den energi på mm. en ny relation Præcis. eller hvad ved jeg. Ikke? Det er det der med, ja. at der, så, så må man, så skal man bare åbne munden og tale om det. det er jo også sygt svært, hvis man i forvejen, ja. som hun siger, er en pleaser og er bange for at gøre mm. folk kede af det. Ikke? Ja. Men man brænder jo totalt ud på det på et tidspunkt. Altså jeg tror også, man kan også godt prøve til at starte med, øh, altså det kan godt være, det sker naturligt, altså ligesom det gjorde hos mig, at hvis hun, hvis hun sætter sig ned og så ligesom siger, jeg vil have alle de her veninder i mit liv, for man kan sagtens have masser af venner som man ses på kryds og tværs med og on and off, og hvornår det lige giver mening. Der er ingen grund til at sige farvel til nogen veninder i det her dilemma overhovedet. Det er kun vidunderligt mm. at have masser af mennesker, som man elsker og elsker en. Men, men du kan godt kigge på de her mennesker og tænke, okay, men hvem har jeg det allerbedst? Sorry, det er klar. Hvem har jeg det allerbedst sammen med? Hvem, er, hvem, hvem har, giver mig den der fuldendelsesfølelse, hvor jeg kan nærmest altid overskue at være sammen med dem, fordi jeg skal ikke præstere noget, og jeg kan være helt mig selv, og det er dem, der giver mig de bedste råd, og dem, der giver mig de bedste grin. Altså, sådan, hvem er det allerbedste match? Og hvem vil jeg synes, hvem savner jeg allermest, når jeg ikke har set dem i noget tid. Mm. Æh, hvem kan jeg se, jeg underbevidst prioriterer lidt over de andre og sådan noget? Og så måske gøre det lidt mere bevidst og sige. Jamen jeg legner aftaler op og tager initiativ øh, en gang om ugen til de her øh, tre piger, som jeg virkelig bare slet ikke kan, kan undvære og ses med. Og så med de andre, der viser jeg med mine handlinger, at vi ses en gang om måneden. Mm. Altså, at øh, så, sådan så, at du. Øh, i måden du, hvad du deler med dem, hvad, hvor, hvor ofte du skriver til dem, hvor ofte du øh, ringer, hvor ofte du, øh, du, du ses med dem, øh, hvad I laver sammen og så videre, at du ligesom viser, det er denne her relation, jeg er interesseret i. Og det kan du så skrue op og ned for alt efter, hvor, hvor meget tid du har, eller hvad der ligesom passer ind, og man kan jo også netop så i en periode blive en bedre veninder med en, og mindre med en anden. og sådan... Men, men jeg tror, det vil være fedest både for veninderne og for hende, der skriver ind, og, og, og vælge lidt. Og mm, lægge sin tid øh, i noget, hvor at hun ikke går har dårligt som vi det hele tiden, og hvor hun faktisk føler, sådan. Jeg er en fucking god bedste veninde med de her piger, og de er mine be allerbedste veninder. Og så har jeg alle de andre, som er rigtig gode venner, og som jeg glæder mig til at se, så det er fucking sjovt, men jeg kan ikke være deres nummer et person. Men du synes ikke, at hun skal nødvendigvis bare altså sådan snak med nogle af de andre om det så de ikke jeg synes, det er underligt, at hun lige pludselig bare laver Jeg synes kun, at altså... hun skal snakke med mig om det, hvis de selv kommer og siger, hvorfor har du trukket dig, eller er der noget galt, eller et eller andet. Så synes jeg 100%, at hun skal sige, mm. jeg har simpelthen kunne mærke, at jeg har for meget på min tallerken. Jeg har ikke tid til, til at se alle lige så meget, jeg gerne vil. Øhm, og, og det er gået ud over øh, vores relation. Og jeg kan ikke se, hvordan det kan ændre sig lige nu, fordi sådan her ser mit liv ud. Jeg elsker dig, og jeg glæder mig fucking meget hver gang, vi skal ses. Men jeg tror ikke, jeg kan tilbyde at ses oftere end det, vi gør lige nu. Mm. Altså, men uden at sådan gøre det så dramatisk, øh, og jeg tror også, det kunne føles meget dramatisk for den, der hører det, hvis hun altså, selv kommer aktivt og uopfordret og tager det op og siger, jeg har tænkt over vores relation, så kan den anden måske også blive bange for at kontakte, fordi er jeg nu for meget? Mm. Gider hun ses? Øh, skal jeg selv vente på, at hun rækker ud? Det kan blive sådan øh, ængstligt og yeah. lidt øh, sårbart på en eller anden måde, og, og hvor jeg i hvert fald i min situation, bare opdagede, at, at det skete naturligt, da jeg begyndte sådan, ikke, så, ikke lige så bevidst som her, men, men, at jeg kunne mærke underbevidst, hvem, jeg ligesom til, hvem der tiltrak mig mest, hvem jeg selv havde mest brug for at ses med, hvem jeg rakte ud til, når jeg var ked af det og, så, og så, så kom det andet naturligt lige så stille. Mm. Det er kun fordi, at hun jo nævner, at flere allerede har givet hende en kærlighed. Ja. Altså sådan, så jeg tænker, der er nok ja. nogen, der vil tænke over det. Ja. Og så kan det bare nogle gange virke lidt konfliktnedtrabende, hvis man i talesætter det inden. Altså selvfølgelig ikke ved at sige, du er ikke, jeg har tænkt over, hvem jeg skal være mm. min nummer et. Ikke dig. Mm. Men, men måske bare at sige sådan, prøv her, puh her nu, du nævnte jo forleden, at, øh, at, at du føler dig lidt nedprioriteret. Ved du hvad? Det vil jeg gerne anerkende rigtig meget, og og det har jeg simpelthen tænkt over ja. at få noget ud af, at jeg har, jeg har så mange mennesker, jeg elsker og holder af i mit liv, og jeg har så mange andre ting, skole, uddannelse, arbejde, eller hvad ved jeg, som også fylder. Og jeg er lidt bange for at køre død i det, så derfor så, så kan det godt være, at du vil mærke, at jeg, at jeg bare ikke er lige så meget, øh, altså at jeg kan prioritere øh, alle mine venner lige så meget mm. for tiden. Øh, men du ved mere bare den, der, hvor man holder sig totalt på ens egen banehandel, mm. og bare sådan forklarer, hvor, at man føler sig utilstrækkelig, og Man synes det er lidt er lidt øh, hårdt, fordi man gerne vil være den bedste version af sig selv, og den bedste mm. ven over for alle, men man har fundet ud af, at det, det faktisk er fysisk umuligt. Ja. Og så derfor bare sådan, der, sådan så jeg forstår virkelig godt, at du har de følelser, du har. Ja. Og nu vil jeg bare sige, måske du vil komme til at føle dem lidt mere. Fordi jeg har taget en beslutning, også apropos det der med lidt grænsesætning, ja. øh, om at jeg lige vil prøve at passe lidt mere på mig selv. Mm. Øh, og så kan man netop sige, at jeg godt forstår det der med, så bliver folk måske bange for at skrive eller sådan noget, men så vil sådan, det er slet ikke fordi, altså du ved, kontakt mig endelig, spørg, om jeg kan hænge ud, mm. men det kan bare godt være, at jeg kommer til at sige nej, mm. og så må du bare ikke tage det personligt. Ja. Altså sådan, det, det ville jeg i hvert fald, hvis jeg sad der, og som, som vi jo har snakket om, og jeg følte, at personen var en af mine tre bedste veninder. Mm. Øh, det vil jeg nok være meget glad for så på en eller anden ja. måde, fordi ellers ville jeg begynde nok at køre det lidt op i mit hoved mm. og være sådan der, hvorfor trækker hun så? Hvorfor ses hun stadig med de, de, de der to piger? Ja, og sådan det er rigtigt. Ikke? Det kan man også virkelig komme til at altså, kigge på på Instagram, når hun ja, siger, hun ikke har tid. Ja, man er alligevel men alligevel ses hun, hun tid, nu, to jo. gange om ugen ja. med hende der og sådan ja. noget. Ikke? Så jeg tror bare, det er måske... Fordi det er, jo, det er jo, som vi snakker om, det er jo helt normalt. Mm. Og, og, og det er jo også altså, øh, vigtigt, at man, at man ligesom Øh, opdager, at man ikke kan rende fra aftale til aftale og køre sig selv helt ned. Altså ja. sådan, og, og alle kan jo til at føle sig presset og stresset og sådan noget, så, så det, er jo, det er jo ikke fordi, hun kommer og siger, at hun skal flytte til månen i en UFO mm. eller sådan Folk forstår jo godt, altså, og, og jeg tror også, det er vigtigt måske selv at anerkende, og det, det, kommer nogle gange, det kommer nogle gange stærkere til udtryk, hvis man siger det højt over for sig mm. selv også, ikke? i stedet for at man bare går og tænker, nu er det her min plan, eller sådan ja. Øhm, og jeg er sikker på, netop som du siger, jeg tror, hvis man så holder sådan en meget soft pitch med en veninde, så, så, så er der jo ligesom sådan forholdsvis styr på det, og så kan det jo være, at det derefter vil ske helt naturligt, mm. at altså folk er sådan, okay, fint nok, ja. og så begynder jeg at prioritere, og så får vedkommende måske en anden nummer et person. Jamen, det, er det så har de også mulighed ja. for at lægge deres energi det rigtige sted, ikke? Lige præcis. Men altså, det, jeg tror bare, ja, jeg tror bare, at det, det er også bare vigtigt, at man, at man ligesom anerkender over for sig selv, at det er helt okay, man ikke kan være der øh, for alle mennesker, at være lige gode venner med alle. Selvom at det er ens største ønske. Ikke? Jo, jo, fuldstændig. Det, det, kan, kun, det, det kan man simpelthen nej, ikke. Nej, det kan man ikke, og det er også derfor, at det eneste, der ikke er i orden, det er jo i virkeligheden, at give folk falske forhåbninger. Ikke? Ja. Det er jo i virkeligheden at love alt for mange mennesker, jeg er din nummer et, mm. og det er mig, du kan ringe til anytime, og jeg er der, og du ved, vi er bare... Like this og så ikke være det, ikke? fordi så bliver folk kede af det. Så, så, men det er jo helt i orden at sige, jeg kan ikke være, mm. jeg kan ikke være alt det der, jeg kan ikke leve op til det. Det er, jeg, er jo, det er jo undskyld. Nej, det er jo tit når folk er meget konfliktsky, ja. eller er meget pliser, at der kan ja. opstå allermest drama, ja, eller man kan rigtigt. komme til at sove flest mennesker. Ja. Jeg har selv haft en ven, som var sådan så konfliktsky, og nu, nu siger jeg ikke, at, at lytteren, der er skrevet ind til os, er en til en det her. Mm -hmm. Nu er det bare lige et eksempel. Ja. Man var så konfliktsky, så, så plisende, og øh, så også meget bekræftelseshungrende mm. i virkeligheden. Så, så, så vedkommende kom jo til altid at lave øh, alle mulige aftaler, Øh, låse sig selv væk til flere forskellige fester på en aften mm. øh, og, og altid hvis nogen altså sådan, det begyndte også at blive sådan lidt ubehageligt det der med, hvis nogen lavede en lidt grov joke eller altså, du ved så var det også sådan ha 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 uden ja. at tænke over om jeg blev ked af det eller ja. om vores anden veninde blev ked af det eller sådan ja. fordi ha ha jeg vil ikke sige dig imod og jeg vil mm. grine af dig så du synes jeg er fed mm. eller sådan det var, det, var, det var som om, at, at vedkommende både glemte alle sine egne grænser, men også ret meget andre menneskers grænser i forsøget på faktisk i virkeligheden bare ja. at være sød og, og glad og venlig over for alle. Ja. Og så sådan en aften, hvor der er seks forskellige aftaler, og skal forbi tre fester og en fødselsdag og en barndåb, ja. eller hvad ved jeg. Så sidder alle jo og sådan der, ej, hvor dejligt, du kom. Ja. Gå op og tag en øl. Og så er det ej, sådan, jeg skal videre. Det kan jeg faktisk ikke lige nå, du, men det var ja. rigtig dejligt at se dig. Uh, det er det værste, når man har næste. lagt den der plan for sig selv. Og så, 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 så står man jo også selv og sådan, ja. nå, okay, men kunne du så ikke bare være blevet væk? Altså, ja. Det har jeg da tænkt et par gange, fordi ja. var sådan, det har føltes super ubehageligt, ja. at du kommer og spiller vigtig per og går igen, selvom at det ved jeg mm. godt ikke, hvad din hensigt, din hensigt var at komme for mm. at være flink og vise flag. Yeah. Men det her er bare sådan lidt, jeg føler mig slet ikke vigtig eller prioriteret, yeah. jeg føler mig Nej. sådan en pligtting i din kalender. Yeah. Ikke? Og det, det, det tror jeg bare, at igen, det er overhovedet ikke at sige, men det er i hvert fald skrækscenariet. Yeah. Altså det der med, hvis, hvis, hvis folk virkelig får svært ved at sætte grænser og, og være yeah. sådan, fordi man kan ikke være bedste venner med alle, det kan man bare ikke. Altså, og det, det, det tror jeg virkelig er vigtigt, at gå, gå op for en på et tidspunkt, fordi, fordi ellers så... Øhm, så kommer man til at love folk alt for meget, man ikke kan holde. Altså. Ja. Og så ender man til sidst. Altså, skrækscenariet er jo at ende med ingen. Fordi alle til sidst er blevet pisset at ja. af en. Det er rigtigt. Jeg ja, er blevet såret jo ja. ikke. Altså, det er jo. Ja. Altså, nu, nu sidder vi også og snakker skrækscenariet mm. her. Jamen, det, det, det er, er, er jo synes. skrækscenariet. Ja. Ja. Men det kunne jeg bare godt se med mig selv. også, sådan, mm. at på et eller andet tidspunkt, så går det altså op for alle de her piger, at jeg, du ved, spiller på så mange heste. Mm. Og jeg kan ikke huske, hvad de har sagt fra næste mund til mig, fordi jeg hører simpelthen på så mange. Øh, problemer og kærlighedsting, og, og, og de aner ikke noget om mit liv, for jeg har ikke tid til at fortælle det mm. hele til dem. Og det er ikke en rar følelse. Nej. Nej, jeg tror virkelig, at, at, at man kan sige her, at det, det, det handler om at anerkende over for sig selv, at det her faktisk er en reel ting. Ja. Det er ikke noget, du skal undskylde. Det er ikke, at du er privilegieblind. Mm. Det, det, kan lige så godt også handle om netop, at altså du er ikke privilegieblind, fordi at, at, altså, at, at, du har mange mennesker, du gerne vil gøre glade i dit liv. Det er jo i virkeligheden også et problem, man har i sig selv, hvis man har svært ved at sætte grænser. Mm. Og, øh, og, og, og du ved, altså sådan der, ikke at være plisende og, og komme til at love folk for meget. Ja. Det, er jo en, det er jo en rigtig nogle personlighedstræk, som der skal arbejdes på, så derfor er de jo lige så virkelig som alt muligt andet. Ja. Så jeg tror bare, det er vigtigt at anerkende, at det her er en reel problemstilling. Mm. Det kan være sindssygt stressende, udmattende og ende og, og, og nogle ret dårlige steder øh, og gøre rigtig mange mennesker ked af det, mm. inklusiv en selv. Så det skal det skal man tage alvorligt og, og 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 tale med både både med sine veninder, men jeg vil da også eventuelt sige at det er noget man kan tale med en psykolog eller altså en coach eller hvad ved jeg om, mm. fordi jeg tror det er vigtigt at finde ud af hvor det kommer fra ind i en selv. Hvorfor har man svært ved det her? Hvorfor vil man gerne gøre, have at gøre alle andre glade og og så gå på kompromis med ens egen følelser i virkeligheden? Mm. Ikke? Øhm, så, så jeg synes helt klart at det skal tages alvorligt. Ja. Var det det? Jeg tænker, det var det. Mm. Tak for dilemmaet. Ja, tusind tak for et mega godt dilemma. Ja. Skal vi ikke bare sige tak for i dag? Jo, og så ses vi i næste uge. Det gør vi. Og vi skal ud og køre en eller anden, <laughs> anden sjov øh, elbil. Det glæder jeg mig til. Ja, også jeg håber, mig. Jeg, jeg kunne godt tænke mig at få en racer en en, der kan gøre rigtig stærk, og så lige lige skulle en tur ned på motorvejen. <laughs> <laughs> Ej, det, det er mit værste meget. Ej, den motorvejen, puha. Ej, så vil jeg hellere ud og køre på strandvejen, der kører jeg altid hen, okay. når jeg skal ud og køre. Når børnene sover og er faldet i søvn, og vi skal, du ved, køre lurtur, som jeg oh, tit gør. Ja, det er også hygge. Ja, så, så sætter jeg en podcast på, og så kører jeg ud langs øh, vandet, ude ved strandvejen, og så kører jeg, så, så kan jeg komme op til vedbæk, Humlebæk, øh, alt sådan noget, så kører jeg i en time eller et eller andet, indtil jeg bare og selv er ved at falde i søvn. Ja, ja, Vender rundt igen. Det, det kunne køre vi godt. Det er meget sjovt på motorvejen. Det er, fordi det er ikke så uhyggeligt, at der skulle bare køre lige ud. Ej, jeg synes, det er så uhyggeligt. Og vognbaneskift og sammenflætning mm, og hyggeligt. alt muligt. Vil være, vil være. Jeg er faktisk ret god okay til at køre på okay, strandvejen. Så er det dig, køre der kører på motorvejen. motorvejen så kører jeg, jeg på strandvejen. Og kører ind i byen i hvert fald. må sige det Tak for i dag. Tak for i dag.